Blive væk fra morgen og dul, må man være fuld som tutter. Må man skodde ud på vejen, må man få fordele putter. Må man stjæle fra kantinen og sidder ved på stolen. Må man lave en pornofilm og vise den frem for hele skolen. Næ, det må vi ikke. Fy fy, skamme, skamme, fy fy, ah, ah, slemme, slemme, fy fy, næ, niks, det er slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man snyde til eksamen? Må man lave brudte lyde? Må man krasse fredag morgen? Må man vand og drikke nyde? Må man jogge for sidste time og kælke ned af bulen? Må man give Anilla kur et ordentligt sprøjt med vandpistolen? Næ, det må vi ikke. Fy fy, skamme, skamme, fy fy, ah, ah, slemme, slemme, fy fy, næ, niks, det er slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må man crashe hos sin lærer, betale for meget hos Babette? Må man aflevere til tiden, må man trøje en rigtig sætte? Må man leve i byggeriet og bruge forældres penge? Må man blive hjem fra byen og bare ligge i vores senge? Ja, det må vi gerne. Næsike fin, fin, ja, meget, det bliver stort, stort, klap, klap, fin, fin, flot, flot, det var godt. Nå, det må vi godt. Må man drikke på introturen? Må man skuffe sine lærer? Må man lave jokes på lektier, snyde når opgaver er svære? Må man facebooke i timen og klage over karakterer? Må man synge skolens slagsang foran alle sine lærer?